Det smager godt. Når man ikke altid kan slå bolden lige i fairway, så kan man jo komme ud for forskellige situationer, hvor man ikke rigtig kan komme til at svinge til bolden. Her der ligger jeg altså en situation, så hvis jeg skulle svinge den her kølle tilbage, så ville jeg hamre op i en gren her og næsten helt op i træet. Det kan godt være, at jeg er så nødt til at acceptere, at jeg ikke kan slå den længde, som jeg ellers ville kunne have slået. Men det handler om, det er at få bolden ud i spil igen. Så for ligesom at undgå, at køllen nu svinger tilbage i træet her, så kan jeg gøre det. Jeg kan gøre køllen en lille smule kortere ved at gribe en lille smule ned på køllen. Altså tage lidt længere ned på køllen her. Det gør jo, at så får jeg en kortere svingradius. Og så kan jeg rykke bolden lidt tilbage i stansen, det vil sige lidt mere mod min højre fod. Så nu kan jeg faktisk komme til at svinge frit, og jeg føler også, at jeg kan komme til at slå fuldt til bolden. Den der. Og så på den måde komme ud af problemet.